Og det er så Maria, der lige har skåret champignoner. Jeg skal se det klart. Nu ser en morfarfaren. Baby. Morfar baby. Ja, totalt. Og vi er ved at lave raclette, så det ikke bare ufattelig spændende ud. Jo, det er lækkert. Ja, du filmer. Ja. Og vores, det vi laver raclette af. Noget skinkekød. Noget oksekød. Nogle pølser. Og ost. Så så meget, ja. Vis noget ost. You want some cheese? Hæ? Nej. Yes. Og raclette, det er bare skønt herligt. Det kunne det godt. Det er rigtig lækkert. Ja, det ser lækkert ud. Og så en champignon, som jeg har tænkt mig at spise lige her. Vent mine champignoner endnu. Jo, jeg har! Hvorfor er de så sorte? Nej, det skulle jeg heller ikke. De skal jeg fra mig. Ja, de gider ikke at bære ved mig. De vil ikke have dig. Nej, men det er pølser. Nå, vi sætter pause her. Optænk. Ja. Og her har vi så det, jeg lige har taget fra panden. Noget svinekød og en bøfmost. Kylling. Så må vi også have spørg. Ja, det var jo lækkert. Det var til min barfe. Må jeg lægge min barfe? Ja, spænd med salt. Ja. Ja. Så det er fundet til at lyse en kamera. Bare lige på at se, hvor sej den er. Spændende. Masser af salt. Ronny, kunne sige? Ja. Og Maria, hun spiser sit sperm. Look. Sperm. Here we go. Jeg smager det. Bedre end det plejer. Yes. Og Maria spiser videre, og det vil jeg også gøre. Hvis jeg filmer på Maria. Men jeg skal filme på Maria, så spiser på. Og sperm. Det er sperm. You go. Og så kommer der en pølse. Hvor stærkt. Det er skrumpedikker. Au. Au, au. Hendes krummepiks. Puff. Og hvad for noget? Au, puff. Og det er midt i. Ja, det vi drikker, det er en Merlot. Jeg skal få min trøje. Det er ikke meget specifikt til dig. Ja, vi drikker Merlot, som er lige der. Merlot. Og vand. Maria, vand, der kommer tilbage. Er det på en refill? No, not yet. Og kuldshaker, som jeg næsten har tømt. Undertøbet mig skriv. Jeg har en stor en derinde også. Okay. Det er hvad jeg har. Det er hvad jeg har i fryseren. Ikke i fryseren, i Fryseren. køleskab. Yay! Øverste hylde, det er ikke min. Mellemste hylde, det er næsten min, bortset fra den der. Det er min hylde. Der er en masse sperm, der er noget vand, der er noget Ost. Ja, det er sperm. Og så er der en rødvin, eller det er faktisk en rosévin. En masse andet godt snask. Meget sød vin. Og de der de har en kuldshaker og en meget stor kuldshaker. Yeah. Det er så senere. Det er, når I er blevet lagt i seng før. Yes. Fordi det er kun 13-14-årige, der kigger på vores videoer. Jeg er også blevet. Og det er så... Skal I se, hvordan man drikker vin? Ja. Fordi... Bundet straight. Fuck. Yes. Oh crap. Okay, don't laugh. Jeg griner ikke. Kønner man. Nej. Jeg skal jo filme dig. Yay. Og helt til at det er tømt. Yes, det er tømt. Det er tømt. Og vi giver Maria en applaus. Det gør vi, fordi jeg har ikke nogen begge hænder. Giv dig selv en hånd. Ja, det er sej.
spænding. Vi spænder stivnet. Fuck crap. Det er min også. Det er min ting. Hallo. Nej. Så rykkede den til. Se. Lækker. Masser af spøn. Prøv lige at se. Og så det er spøn. Så har jeg lagt det mere end en æg. Og det ser sådan her ud. Yes, det er spøn. Og det spiser jeg nu. Ja, så er det jo nys. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal få det i munden. Okay. Du kan ikke se på en gas med det, vel? Men er det også bund eller straight for mig? Ja. Okay, du filmer. Du filmer. Der er ikke så meget tid tilbage, du skal skynde dig på den. Så for sagen, der var fandme nogen, der ikke skulle være straight derovre der. Ja, det er så færdigt. Det skulle også en skændsel, så det. Yes, og totalt gangster solbriller. Ja, så sidder hun bare der er gangster, mens jeg sidder her og leger bunderøv. Totalt god fordeling. Du var glad. Ja. Yes, man kigger mig. Nej.